Er det til julefrokosten? Skal jeg slukke? Ja, det skal du da. Har vi så en aftale om, at jeg får lov til at lave en film om det her? Det har vi, ja, hvis du slukker det kamera der, indtil jeg har fået tøj på. Din opgave bliver at portrættere partiet. Hvorfor ikke afsløre Venstre for Venstres egne penge? Hvordan kan du lave en film også? Vi har købt grunden der via et konsortium, og nu hedder grunden Ravnskov Strand. Er det i orden, jeg filmer? Ja, ja, vi er på. Hvorfor leger jeg dig at lave en film om mig? Jamen, det er jo... Det gør mig en lille smule bange, og det kan jeg godt lide. Ja, hej skat. Hvordan går det? Ja, jeg ligger bare her. Tænker på, hvordan du ser ud uden tøj på. Det kunne ske et mirakel. Han kunne gå ned med sin store, fine båd. Han kunne tage livet, altså. Er det der Zlatan? Skal du filme mig hele tiden? Det er mindst 100 millioner værd. Vi er nødt til at stoppe den film nu. Vi vil ikke belaste regeringen. Det går simpelthen ikke. Jeg vil bare fortælle dig, at jeg bliver her. Du har røvrammet mig. Hvad ved du, som jeg ikke ved? Nyt rådhus ved havet. Det kan han jo ikke, så sammenblander han jo konsortiet og kommunens økonomier. Det er store beløb, ja. Er du sikker på det? Problemet med Balder, det er, at han har skabt sin egen variant af vores politik. Har du noget med Zlatans død at gøre?